Hallo YouTube, og velkommen tilbage til endnu en Cities Skylines episode. Og det er sindssygt langt siden jeg sidst har spillet Cities Skylines. Det er vist mere end en uge siden, tror jeg faktisk. Ja, det tror jeg det er. Og det er fordi det er sommerferie, så jeg har skulle en hel masse. Men nu er vi i gang igen, og jeg har mig til at komme i gang herinde igen. Der er 16. Og der er trafik kaos med det samme vi kommer ind. Jeg skal lige se. Ja, den er i gang med at filme. Og jeg kan se at mit grafikkort er 6 og 60 grader varmt. Det er en del, synes jeg. Men det vi skal nu, det er at vi skal have samlet en masse penge op, så vi kan få bygget rundkørslen større. Og mindst det kan ikke sige det der. Mindst ja, gør så der ikke er så meget trafik. Wow, jeg kan da slet ikke lige udtale det ord lige nu. Men det her, det var da også helt sindssygt med trafik. Så det vi gør, det er at vi skal bygge en ensrettet vej her. Er den ensrettet? Det er den. Så skal vi have en ensrettet vej herfra. Går hen og buer dertil, så de kan køre ud der og ud der. Og nej, om igen. Her skal de kunne køre, her skal de kunne køre. Her skal de kunne køre ind, sådan der. Fordi at nu skal jeg have lukket vejen af her. Så skulle de gerne langsomt begynde at flytte sig. Det gør de ikke, kan jeg se. Hvorfor gør de ikke det? Er det fordi der er et busstopsted? Nej, det er der ikke engang. Jo, det er der. Busser, det her. Jo, der er et der. Kan man ikke fjerne det? Jo, sådan der. Super. Og er der noget der er det ikke? Super. Så tænker jeg, at hvis vi tager og opgraderer til den her vej her. Herhen også, sådan. Og så rundt her. Vi skal lige have flyttet det her en gang. Der. Og der. Og så tror jeg, vi kan. Ja. Super. Super. Så kan vi sætte den ind der. Og den her, kan den ikke komme ind der også? Det kan den måske ikke. Den der kan blive rykket dertil. Og så når den kan stadigvæk ikke, så skal den ligge der. Super. Strøm. Ja. I må undskylde, hvis jeg lige nu ikke er. Det var dumt det der. Hvis jeg ikke lige er så. Hvad hedder det? Nå, glem det. Hvis det lige nu, der tænker jeg virkelig en del. Fordi jeg er lidt bange for, at vi snart går for lidt. Fordi der mangler strøm. Og ja, nu mister vi indbygger, vi mister penge. Det vil jo sige, at vi skal låne. Låner vi lige sådan der. Sådan. Har vi nok nu? Har vi. Super. Mangler de noget? Ved ikke om de gør. Der er også kø her.
Det er heller ikke så smart, det måde vi har sat det her op på, men vi skal, alt det skal laves om, så der ikke er sådan trafik. Så skal vi også lave broen. Sådan der. Sådan der. Er det dyre med broen? Det var det vist ikke. Og der. Og der. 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 Og så er det rundkørsel, hvor de kun må køre en vej, og det er rundt sådan der. Super. Og der. Så skal vi lige få den på et eller andet smart her også, tænker jeg. For det duer ikke den måde, de fletter ind på nu. Men ellers så synes jeg, at det ser godt ud alt sammen. Hvad var det? Jeg var ikke noget. Jeg har på, yep. Der er skrald. Skrald. Jeg vil sige, at vi skal have skrald. Hvor har vi det? Det har vi der. Sat op på 130. Ja. Og så tror jeg faktisk, alt det kører nogenlunde nu. Udover at jeg faktisk gerne lige vil det her flytte også. Fordi det her det også skaber en del trafik. Så jeg tænker, hvis vi flytter det her ud, så det ligger her i den dejlige rundkørsel. Der. Og det skal den her også. Den skal, kan den ikke heller ikke her. Sådan der. Så kan den vist, tror jeg, eller vist lige den kan. Nej, så lægger vi den her. Super. Og så skal vi lige have nogle penge, så vi kan bygge en dejlig vej ind her. Jeg tænker, at den så godt kan komme på herfra. Og så der. Yes. Sådan. Jeg vil meget gerne, hvis det var, at det var muligt, så få ploppet den ind der. Sådan der. Nej, det er det ikke. Jo. Sådan pluffes på. Sådan. Og så skal vi have opgraderet vejene her. Sådan der. Ja, vi er ved at blive en stor by nu. Så skal den her vej faktisk også fjernes, tænker jeg. Fordi at han skal så... Eller hvordan? Jeg må tænke mig at gøre det. Hvorfor der er lyskryds her? Det skal der ikke være. Er det fordi, at der ligger noget der? Nej, det er det ikke.